Mühe. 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 Bär. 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 Tun. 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 Ko. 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 Rev. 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 Hest. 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 Løve. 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 Mus. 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 Svin. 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 Kanin. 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 Myre. Myre. Bær. Bær. Hun. Hun. Ko. Ko. Rev. Rev. Hest. Hest. Løve. Løve. Mus. Mus. Svin. Svin. Kanin. Kanin. Su. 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 Klasseværelse. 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 Bestil. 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 Ur. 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 Ur.
Skrivebord. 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 Dør. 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 Etage. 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 Blomst. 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 Vind. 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 Lektie. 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 Su. Su. Klasseværelse. Klasseværelse. Bestil. Bestil. Ur. Ur. Skrivebord. Skrivebord. Dør. Dør. Etage. Etage. Blomst. Blomst. Vind. Vind. Lektie. Lektie. Krit. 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 Studerende. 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 Stol. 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 Læm. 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 Hånd. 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 Ben. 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 Fod. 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 Ansigt. Ansigt. Ansigt.
ansigt, øje, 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 næse, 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 kridt, kridt, studerende, studerende, stol, stol, læme, læme, hånd, hånd, ben, ben, fod, fod, ansigt, ansigt, øje, øje, næse, næse, ører, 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 mund, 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 hals, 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 mad, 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 bøf, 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 brød, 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 kylling, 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 æg, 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 fisk, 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 marmelade, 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 ører, ører, mund, mund, hals, hals,
Mad. Mad. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Kylling. Kylling. Æg. Æg. Fisk. Fisk. Marmelade. Marmelade. Kartoffel. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Åben. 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 Tæt. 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 Komme. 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 Se. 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 Kartoffel. Kartoffel. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Åben. Åben. Tæt. Tæt. Komme. Komme. Gå. Gå. Se. Se. Holde øje.
Holde øje. Holde øje. Holde øje. Lyt. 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 Sige. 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 Fortælle. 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 Sæd. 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 Stå. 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 Begynde. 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 Start. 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 Opkald. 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 Gør. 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 Holde øje. Holde øje. Lyt. Lyt. Sige. Sige. Fortælle. Fortælle. Sæd. Sæd. Stå. Stå. Begynde. Begynde. Start. Start. Opkald. Opkald. Gør. Gør. Hjælp. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Blæv. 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 Terninger. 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 Terninger.
bage, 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 sted, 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 sted. Vil have, vil have, vil have, vil have. Tro, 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 tro. Købe, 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 løb, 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 løb. Hjælp, hjælp, vær godt, vær godt, lave, lave, terninger, terninger. Bage, bage, sted, sted, vil have, vil have, tro, tro. Købe, købe, løb, løb, hoppe, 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 hoppe. Dance, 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 dance. Spille, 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 spille. Fangst, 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 syn, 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 syn. Svømme, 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 skære, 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 skære. Tegne, tegne, tegne,
Tegne. Rør ved. Skrig. Hoppe. Dans. Spille. Fangst. Syn. Svømme. Skære. Tegne. Rør ved. Skrig. Synes godt om. Takke. Møde. Vask. Have på. Vær. Flyve. Vente. Hold op. Dø. Synes godt om. Takke. Møde.
Vask. Vask. Have på. Have på. Vær. Vær. Flyve. Flyve. Vente. Vente. Hold op. Hold op. Dø. Dø. Bene. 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 Direkte. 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 Efter. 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 Igen. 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 Ved. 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 Ned. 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 Tidlig. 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 Nu. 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 Meget. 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 Bene. Bene. Direkte. Direkte. Efter. Efter. Igen. Igen. Ved. Ved. Ned. Ned. Tidlig. Tidlig. Nu. Nu. Ud. Ud. Meget. Meget. Hvornår?
Hvornår? Hvornår? Hvornår? Hvor? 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 Lykkelig. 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 Pæn. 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 Kold, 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 fedt nok, fedt nok, fedt nok, fedt nok. Hed. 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 Varm. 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 Hvornår? Hvornår? Hvor? Hvor? På. På. I. Lykkelig. Lykkelig. Pæn. Pæn. Kold. Kold. Fedt nok. Fedt nok. Hed. Hed. Varm. Varm. Sød. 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 Stor, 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 lille, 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 lille. Ren. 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 Ren.
Snavset. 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 Tør. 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 Våd. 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 Hurtig. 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 Langsom. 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 Godt. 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 Sød. Sød. Stor. Stor. Lille. Lille. Ren. Ren. Snavset. Snavset. Tør. Tør. Våd. Våd. Hurtig. Hurtig. Langsom. Langsom. Godt. Godt. Dårlig. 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 Hårdt. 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 Let. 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 Høj. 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 Lav. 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 Lang. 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 Kort. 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 Gammel. Gammel. Gammel.
gammel, ung, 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 færdig, færdig, færdig. Færdig. Dårlig. Dårlig. Hårdt. Hårdt. Let. Let. Høj. Høj. Lav. Lav. Lang. Lang. Kort. Kort. Gammel. Gammel. Ung. Ung. Færdig. Færdig. Rik. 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 Farve. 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 Grøn. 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 Rød. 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 Gul. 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 Sort. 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 Blå. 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 Dyr. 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 Delfin. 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 Elefant. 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 Rik. Rik. Farve. Farve. Grøn. Grøn.
rød rød gul gul sort sort blå blå dyr dyr delfin delfin elefant elefant slange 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 bryst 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 skulder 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 tommelfinger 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 to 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 ten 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 mail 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 knæ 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 slange slange bryst bryst skulder skulder tommelfinger tommelfinger to to ten ten mail mail knæ knæ tilbage
tilbage, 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 albue, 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 albue. Læge, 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 arme, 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 arme. Tandlæge, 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 læger, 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 læger. Politimand, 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 brandmand, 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 brandmand. Familie, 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 for, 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 for. Tilbage, tilbage, albue, albue, læge, læge, arme, arme. Tandlæge, tandlæge, læger, læger, politimand, politimand, brandmand, brandmand. Familie, familie, for, for, mor, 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 mor. Forældre, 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 farfar, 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 farfar. Bedstemor, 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 bedstemor,
Datter. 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 Søn. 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 Tante. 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 Onkel. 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 Nevø. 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 Skoleforsyning. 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 Mor. Mor. Forældre. Forældre. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Datter. Datter. Søn. Søn. Tante. Tante. Onkel. Onkel. Nevø. Nevø. Skoleforsyning. Skoleforsyning. Taske. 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 Blyant. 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 Lineal. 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 Penalhus. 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 Viskeleder. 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 Notesbog. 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 Saks. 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 Lim. Lim. Lim.
Lim. Morgenmad. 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 Frokost. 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 Taske. Taske. Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Penalhus. Penalhus. Viskeleder. Viskeleder. Notesbog. Notesbog. Saks. Saks. Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. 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 Køkken. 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 Svinekød. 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 Peber. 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 Grøntsag. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Plade. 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 Tøj. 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 Kasket. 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 Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Svinekød. Svinekød.
Peber. Peber. Grøntsag. Grøntsag. Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv. Plade. Plade. Tøj. Tøj. Kasket. Kasket. Stoler. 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 Jakke. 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 Sko. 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 Nederdel. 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 Sokker. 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 Skjorte. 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 Sport. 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 Cykel. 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 Fodbold. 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 Undersøgelse. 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 Stoler. Stoler. Jakke. Jakke. Sko. Sko. Nederdel. Nederdel. Sokker. Sokker. Skjorte. Skjorte. Sport. Sport. Cykel. Cykel. Fodbold. Fodbold. Undersøgelse. Undersøgelse. Ankomme.
ankomme, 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 afslut, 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 afslut. Punkt. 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 Underviser. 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 Lea. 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 Spørg. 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 Svar. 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 Læs. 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 Tale. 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 Skrive. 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 Ankomme. Ankomme. Afslut. Afslut. Punkt. Punkt. Underviser. Underviser. Lærer. Lærer. Spørg. Spørg. Svar. Svar. Læs. Læs. Tale. Tale. Skrive. Skrive. Tænke. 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 Forstå. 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 Ros. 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 Hvile. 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 Hvile.
prøve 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 bro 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 lavermad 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 fylde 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 drikke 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 spise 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 tænke tænke forstå forstå ros ros hvile hvile prøve prøve bro bro lavermad lavermad fylde fylde drikke drikke spise spise brug for brug for brug for brug for tælle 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 betale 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 lave om lave om lave om lave om få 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 låne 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 sælge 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 god fornøjelse god fornøjelse god fornøjelse
God fornøjelse. Maling. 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 Inviter. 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 Brug for. Brug for. Tælle. Tælle. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Få. Få. Låne. Låne. Sælge. Sælge. God fornøjelse. God fornøjelse. Maling. Maling. Inviter. Inviter. Finde. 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 Trække. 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 Skubbe. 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 Tage. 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 Pause. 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 Kontakt. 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 Tur. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Råbe. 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 Følge. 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 Finde. Finde. Trække. Trække. Skubbe. Skubbe.
Tage. Tage. Pause. Pause. Kontakt. Kontakt. Tur. Tur. Følge efter. Følge efter. Råbe. Råbe. Følge. Følge. Undskyldning. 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 Håber. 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 Bekymrer. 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 Kærlighed. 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 Had. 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 Smil. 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 Grine. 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 Søn. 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 Trøm. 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 Kontroller. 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 Undskyldning. Undskyldning. Håber. Håber. Bekymrer. Bekymrer. Kærlighed. Kærlighed. Had. Had. Smil. Smil. Grine. Grine. Søn. Søn. Trøm. Trøm. Kontroller. Kontroller. Børste.
Børste. Børste. Børste. Køer. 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 Besøg. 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 Arbejde. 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 Dræbe. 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 Holde. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Pluk. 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 Sætte. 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 Passer. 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 Børste. Børste. Køer. Køer. Besøg. Besøg. Arbejde. Arbejde. Dræbe. Dræbe. Holde. Holde. Gå glip af. Gå glip af. Pluk. Pluk. Sætte. Sætte. Passer. Passer. At vise. At vise. At vise. At vise. Sæt. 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 Post. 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 Sinde. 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 Sinde.
Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. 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 Efterår. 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 Blæse. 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 Dyrke. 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 Brun. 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 At vise. At vise. Sæt. Sæt. Post. Post. Sende. Sende. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. Bliv. Efterår. Efterår. Blæse. Blæse. Dyrke. Dyrke. Brun. Brun. Grå. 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 Lilla. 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 Følelse. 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 Vred. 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 Trist. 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 Undskyld. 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 Vær. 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 Blæsende. Blæsende. Blæsende.
Blæsende. Overskyet. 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 Sur. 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 Grå. Grå. Lilla. Lilla. Følelse. Følelse. Vred. Vred. Trist. Trist. Undskyld. Undskyld. Vær. Vær. Blæsende. Blæsende. Overskyet. Overskyet. Sur. Sur. Saltet. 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 Alene. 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 Smuk. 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 Grim. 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 Sulten. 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 Fuld. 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 Dyrt. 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 Billig. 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 Fraværende. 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 Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Saltet. Saltet. Alene. Alene. Smuk. Smuk.
grim, grim, sulten, sulten, fuld, fuld, dyrt, dyrt, billig, billig, fraværende, fraværende, til stede, til stede, store, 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 ret, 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 ret. Vund syg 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 lige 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 sikker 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 tørstig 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 tyk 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 tynd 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 svag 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 store store ret ret vund syg syg lige lige sikker sikker tørstig tørstig tyk tyk tynd tynd svag svag stærk
Stærk. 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 Begge. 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 Et kors. Et kors. Et kors. Et kors. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Baglæns. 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 Bag. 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 Måske. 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 Aldrig. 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 Temmelig. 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 Sammen. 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 Stærk. Stærk. Begge. Begge. Et kors. Et kors. Rundt om. Rundt om. Baglæns. Baglæns. Bag. Bag. Måske. Måske. Aldrig. Aldrig. Temmelig. Temmelig. Sammen. Sammen.